Velkommen til campingspecialisten i Silkeborg og campinggården i Ormslev. Vi er desværre ramt af den her rigtig trælse situation med corona. Det har medført, at vi i begge vores butikker fra mandag den 30.3. først åbner vores butikker kl. 12. Vores telefoner vil være åbne, og vores værksted vil være åbent på normal vis. Men selve butikken åbner først fysisk kl. 12 i alle hverdagene. Weekenderne kører videre uændret. Man må påregne lidt ventetid, da vi er helt nede med bemanding, da der er sendt nogen hjem på regeringens hjælpepakke, grundet den her alvorlige situation, vi har i Danmark. I er velkommen i begge butikkerne. Vi står klar til at hjælpe jer, så godt vi kan. Rigtig god weekend til jer alle sammen.